Hold da kæft, jeg ser godt ud her, var Jonesy. Vi prøvede simpelthen sådan en challenge i dag, og den gjorde mig til en überbot. Ikke bare mig, vi spillede alle sammen af helvede til, for at sige det pænt. Det vi gjorde, det var, at vi var henne i settings, og så hernede. Tryk invert view, den tog vi på den her. Det gør sådan, at når du tager musen ned, så kigger du opad i spillet, og når du tager musen fremad, så kigger du ned. Og jeg ved så det samme, men okay, det var forvirrende. Rigtig forvirrende. Så det spillede vi med, og det gik faktisk udmærket. Det startede virkelig skoft, men det blev rigtig sjovt til sidst. Og så havde vi også ligesom to games til sidst. Et, hvor vi døde hurtigt op spawn, og så et normalt. Og vi har slået fra igen, fordi vi lige ville se, hvor hurtigt det tog sådan at vende sig til det igen. Fordi, ja, som I kan se, det første game, hvor det er, altså, ja, det næste sidste game, der trods at vi havde det på det, vi plejede, så havde man jo ligesom vendt sig til noget andet. Så det var ikke så godt, men det var meget sjovt. Så I får nogle klips af det her. Jeg tænker også, vi kan prøve noget, men jeg skal lige høre, om Jesper er frisk. Hvad er det? Ja, det får du så sjovt nok ikke at vige nu, kønne. Nå, okay. Spændende. Fordi du var en lille bitch, du blev bare nødt til at sige ja. Wow. Men nej, det er dig, der kommer til at hedde det, så det er derfor, om Jesper er frisk på idéen, det er sådan lige... Ja. Det, der kommer til at give. Er det normal games, eller er det det der andet der? Nej, det er normalt. Okay. Nej, så er der en anden, der står over på tag, men han har kontroller om det. Jeg har mistet ikke et eneste skud. Han triple-bøstede mig fra 50 meter. Hej. Goddags. Tak, I har et eller andet, vi skal lave, men jeg måtte ikke få vide, hvad det var. Fordi jeg er en bitch. Okay. Nej, men det er ikke sikkert, det vi skal lave. Det kommer lidt an på, hvad stemningen er, fordi det er lidt noget lort. Men det er også godt. Hvad er det for noget lort? Okay, hvad er det? Hvad er det? Jeg skal være helt klar her. Har du sådan en PowerPoint-præsentation med alt muligt? Ja, oi. Du kommer orkestret ind og spiller ind. Er I klar? Ja. Ja. Ind i settings, dreng. Nej, ja. Ind på tandhjulet, dreng. Ja. Det bliver værre. Så scroller vi et godt stykke ned. Sådan okay, cirka... så det er ikke noget med at skifte server. Så langt så. Nej, vi scroller faktisk hele vejen ned. Hele vejen ned, ja. Så ser I extra game options. Ja, invert view. Ja tak. Nej. Invert view. Shit, okay. Vi skal have default skins på, hvad det vil sige? Det vil faktisk ikke være en dum idé. Så ser vi endnu mere bottet ud, i hvert fald. Hvorfor kan man ikke vælge... Nej, man skal ned og vælge den her pickaxe der. Nå ja, pickaxe. Jeg tør ikke bevæge musen. Det gør jeg heller ikke. Det var bare livet. nej. Nej. Så dreng, så er vi sgu i gang, hva'? Nej. Min står stadig og låter, du er anden. Okay, venstre, ej. Nej. Til venstre og højre. Venstre og højre normalt. Ja. Og så op ned, der får den der. Nej. Det kan jeg sgu. Hvor er det svært at ramme de der blå hitmarkers. du skal bare glæde dig til, at du skal til edit. Det er rigtig dejligt. Nej. Jeg har en rocket launcher. Hvad er chancen, altså? Ikke selv kun en hit. Nej, jeg ramte ikke en skud. Jeg har en rocket launcher. Jeg bliver med at kigge ned i gulvet, okay? Jeg kommer til at rocket mig selv, ikke klar? Ja. Nej, det bliver lige dig. Jeg kunne simpelthen skulle tage en sniper, som en chance for at ramme et headshot. Ja. Ja, sniper i kornet, så er vi i gang. Ved den busk. Jeg forstår slet ikke, hvorfor den mulighed at kan sætte det her på, hvis nogen der spiller sådan Det er alle de der boomers, der var på et tidspunkt, hvor alle over 30, de spillede... Nej, ikke 30. Alle over 40 måske. Slice.dk, kan jeg huske, han spillede inverted. What? Fordi der var nogle spil i sin tid, hvor det var, at alle tingene bare var inverted. Jeg hører ikke. Oh my god. Så Vesterslam, så kan bare lige sætte det på. Ja. Jeg er unmuted igen. Han der nakkede mig der, han må være en stream sniper. Det er faktisk ikke så stemt, når man flyver ned, men når man først er landet og får et våben eller skal hakke et eller andet, så er det bare... Ja, edit det her, det tør jeg slet ikke. Kommer til efterlade spor i morgen, nej. Nej, der er en, der lander ved mit sted, det kan du ikke gøre. Han fik våbnet! Jeg ramte ham en gang! To gange med en pickaxe. Ja, det var virkelig fucket. Fuck nogen nej. Jeg kan ikke nogen nej. Jeg kan ikke med kigger op i luften. Jeg føler mig som Isco. Han kan ikke lide at ramme, men han kan ikke bygge. Det kan jeg ingenting af. Hvad helvede? En lille ninja. Nej, jeg ramte ikke. Det er noget lort. Der pusher han mig sgu. Trap, trap, ja. Det er det, vi skal... Nej. Ja, kom her, drenge.
Jeg kommer, dreng. Jeg tror måske, jeg skal have lav sens på, så skal jeg ikke... Så kommer jeg ikke til at flippe alt for meget. Hvad er det her for noget? Hvad er det her? Nej! Nej, nej, nej. Nå, de er ikke sammen. Jo, jo, kønne, det er din så. Jeg sætter min frem. Nej, nej, jeg skal lige lov at skubbe en her. Nej, kønne for helvede, det der. Du kom nu! Ja, da! What is this? Der er nok et til hold. Nej, jeg har også et der. Der er på flygt, ja, det er lort. Der står det. Ja, det er forfærdeligt. Oh my god. Jeg sker også, at der har fået en legendary P90, altså. Okay, full shield. Den er vundet. Noise. Jeg har 3 medkits, når vi bliver nok, dreng. Den er vundet. Jeg ramte en ud. Ramte en ud igen. Be ham der slår. Der er 2 nokket. Nice. Ja, ja, det er vores. Det er vores, ja. Der er nogen, der døde. De døde helt. Er der ramt? Er der crack? Oh, yes. Der er lige lige ned i taget. Ikke til at ramme lige ude, bare. Han bevæger sig. Skide godt. Jeg har medkits, drengen. Yep. Her. Jeg har også et. Okay, der er medkits med der. Okay, jeg har også noget pum, vi lige kan noget bruge. For at være... Kan du ramme fisko? Ej, jeg laser ud fra busken af. Det er altså, når der man står stille, og så aimer langt væk. Det er der, man er bedst. Ja. Der er det kun højre og venstre, stort set. Ja. Der er nogen på en på midten, dreng. Er klar på, at jeg lige sniper dem? Åh, jeg gør det også. Han det stoppede op. Det er helt kaldt. Der er den nye zone. Jeg har ramt en 100! Oh. Han stod rigtig stille længe, men det er lige meget. Jeg tror også, der er nogen bagfra her sydøst. Ja, ja, der er nogen, der kommer lige op sydøst. Jeg prøver at gå ind i den busk her. Okay. Nej, det går langsomt. Kønne, du kommer med shotgun. Han er close. Hallo! Hvad er det? Hallo! Jeg har ramt 75. Jeg ramte den 75. Jeg mistede 5 skud. Og 30. Ej, det skofter. Hvad sidder der? Han var allerede helt frem i busken, den lille svigehund. Jeg får stadig backblink på, og jeg har ikke ændret mit rap. Vi skal lige være helt default. Isku! Isku, vi har en challenge lige til dig. Det er lige dig, det her. Det er lige dig. Ui, det bliver godt. Vi har brug for en fjermand. Ja, det har vi. Rigtig meget. Ekstra game options. Ja, det er sådan cirka i midten, hvis du har skudt helt ned på tandhjulet. Ja, in the view på. Ja, ja. Yes. Det er lige dig. Det er lige dig. Det er... Ja, ja. Åh, det er sådan fly mode. Ja. Hvem er de unge, der har fundet på det her? Ja, hvem tror du? Hvis du skulle komme med et bud. Det var en af mine comments, så det er faktisk ikke engang mig. Fuck Sarkis comment section, jeg hader jer. Jeg finder den comments der. Den comment der. Ja. Ham gider vi ikke. Men jeg tror på AR-fronten, der er jeg næsten Gucci nu. Ej, så er det jo ikke. Men close fights med en shotgun. Der går du bare i panik. Ja. Og når man skal til at edit, det kan man ikke. Det kan jeg ikke alligevel. En til ramt 20 hvid. Han triple burster mig. Der er en der, der ramte. Ja, okay. Der er mange. Ja. Ja, der er voldsomt mange. Den er tabt. Hvad mener du, den er fundet? Jeg tror ikke, at jeg får den kiste, jeg går efter. Kan vi komme hen mod Isco? Vi prøver. Ja. Der var et helt hold på mig. Jeg er klar med sniper og gråbom. Prøv lige med. Det bliver The Rescue Mission of Ascensory, Isco. Du. Nej. Jeg tror måske, det giver væk vores position. Nej, jeg er på headshotet. Skal lige have Iskos kort. Jeg har Iskos kort. Det er tæt på. Nice. Oh, yep. Det er som, jeg rammer ned i. Han fandt kunde. 24. Jeg fik ham. Nice. Der er flere. Jeg skal lige reload her. Ja, jeg får bedre at kigge ned på forkert vej. Han er low. Han er nice. Jeg laser ham. Big laser. Hold kæft, en redningsmission, Jesper. Big redning. Det var... En SMG. Ja. Sådan en skal jeg have. Det andet korn. Laseren inden 30. Den anden er død. Han død. Nice. Han må lige et headshot. Skide godt. Der ligger våben. Der er her, der er for game. Oh, nu er der ved at have den. Dagen er ikke springer mig selv i luft med den der. Nej, jeg kan ikke ramme.
Han wallhacker lige mig. Han knocked. Så du har på stykket ud i vest. Vest. En mere omkring corner. Han er nok. Nice. Bagfra. Ja. Ej, jeg har aldrig haft mange problemer med at spise svampe før. Men der ligger et skjold. Ja. Fuck, det tror jeg at spise svampe. Hvad er det for noget? Knocked. Laser knocked. Ui. Okay. Kunne hack. Det hacker jeg lige. Overhead. Nede i den der box dernede. Ja. Knocked to. Nice. Bare knocked. Ja. Første ind der. Han er skørt. Han launcher. Det er ui. Der er ikke noget tag på. Jeg kan måske snakke med dem. Hvad skal det ædes? Kan du hætte mig bagud? Nej, han har begge ting. Jeg støjer lidt med ædet her. Det gør jeg også. Så kommer jeg kommer. No. Eller skal jeg bare lige... Han er skjold. Ej, han er skjold. Han er meget skjold. Tror også, han har det. Jeg læser lige, så kommer jeg. Ja. Se om du kan komme ud i det åbne eventuelt der. Han vundt. Ja. Jamen altså! Det er ham! Ja. De er over dig, kønne. To er over dig. Den ene er cracked. Ramte en hårdt. Jeg kan hive den forkert vej. Jeg har knocket en! Jeg er død selv i processen, men jeg har knocket en. Jeg pusher. Han vil rest. Han rest. Stå lige her, rest. Der. Stå. Han nåede ikke. Nice. Han nåede ikke at rest. Ej, hvorfor kommer også nogen og lige rydder op der? Det er da træls. Får jeg en boost. Okay. Og det er mig med en shotgun. Han lader slaseret. Get fucked. To shotgun. Sådan, så. Der er en med mig også. Det er noget. Han er skaldet. Det er også. Han lå, ja, han død. Han død, den ene. Okay. En mere korn af han. 160, get fucked, mate! This is that one. Har vi skudt kort? Ja, vi skudt godt. Er nok ham? Nice. Der er så en tæt på. Han er low. Der er en mere deroppe, tror jeg. En med mig her. To mere deroppe. Han har 1 HP. Knocket en. Knocket 2. Der er en med omkring det korn, jeg er i. Der kommer 3 nu. Han er sk- get absolutely wrecked. Kommer flere. Ja, der kommer flere. Lige bag efter mig. Han er low. Død. Kæft, jeg er flækker, man. This is the one. Det er en permanent ending for Kønne Gaming. Ja, det er det simpelthen. Der kommer en til, en til. Nej. Han fik fake hit marker på mig. Yep. Jeg prøver bare at gøre lige ud der. Han laser. Jeg kan ikke blive. Han har ramt igen. Han har ramt på skjold. Han prøver vold. Han nok. Der er nogen over os. Kan du åbne op, Kønne? Hvad? Bag dig. Kan du åbne op? Jeg prøver. Ja. Sniper lige hjemme. Han er over. Det er med. Ja. Hvor fuck han over? Han smadrer taget. Det er noget, jeg sgu ikke lige registrere. Han er på skjold, når jeg er lige. Ja. Så er der tunnel her. Og edit. Ja. Ja. Det går ned om, at jeg kan slå. Jop. De er på vej ind i Frenzy også. Okay. Han hit. Han dobbelt. Han er controller, han dobbelt headshotet mig. det er så for helvede. Han skyder to skud dobbelt head. Oh my god. Er det ikke han controller spiller ham der? Nej. Han er ramt 30, mand. Åbne. Knocked. Nice. Jeg åbner den anden side. Han er firstet ham der.
Okay, så bliver det bare... Ja, der er en der, vi giver ned også. Lige på mig. Han er frem på skjold. Han er ikke noget skjold, han er nok. Nice. Så går man bare, men jeg tror det er der, hvor man så går man over på sådan instinktet. Og det går bare helt galt. Ja. Hvis man sidder og koncentrerer sig om det, så er de tæt på, så går man bare over på instinktet, og så går man bare den modsatte vej. Gang til sådan print, de her prinsekiks. De lavede sådan nogle små, nogle med stjerner. Ja, sådan nogle så sådan chokoladestjerner om på, sådan noget mælk noget ind i. What? Ja. Har de stadig dem? Nej, men nu er Milka begyndt at lave dem. Ja, så. Og de, ej, de er så gode. Jeg tror lige, du kunne have tørret på nogle af de andre. Ja? Det tager jo lidt vigtigt ind i wrestling. Kom bare lige til Vestjylland, så. Det kan jeg nok give lidt. Ja. Jeg var 400 liv. Kommer de med deres 800 små svin. Så var vi dobbelt så gode, så... Så vi behøver faktisk ikke det der. Det er godt, vi rammer så godt, så. Mhm. Skal du mark den? Åh, oh, den skal du. Okay, han er ude. Han er fedt. Han er ramt. Han er nok. Nice. Hvor er de andre? Ved ikke, om han har noget ekstra skjold? Står flere der noget? Står også en der, men sådan. Okay, jeg er skulle også lige have der samlet op. Der er en, der kommer op. Jeg skulle lige kasse noget rulle med. Ja, ja. Det kan ikke undgås. Jeg har et med, kan du, hvis du ikke har et. Snipe! Mm, nice. Nice. Han er kommet op. Han er bag træet, eller? Den anden er bag os. Der er en, der løber under os. Han er skjold. Åh, han er shotgun. Han er ramt. Jeg ved ikke, hvor jeg er henne. Jeg er her. Han løber indenfor. Der er flere. Der er en tilbage. De kommer sådan en af gangen. Det er lidt spændende. Nå, de ridsede ham, der jeg snipede på. Sidst stod og snipe. Han er død! Nice. Jeg tror, der er nogen flopper. Jeg flopper her. Okay, jeg popper med. Oj, strenge. Det bliver godt, det her. Ej, det er selvfølgelig bare... Det er måske... Det er det bøde? Ja, det er ikke så forvirrende, det faktisk heller ikke. Lidt af det. Lidt af det. Kæft, jeg kan springe mig selv i luften mange gange. Det bliver rigtig godt, det her, dreng. Jeg har to rockets. Nå, der er en RPG mere. Okay. Det er dobbelt RPG, det er måske lidt dumt. Ja, den er grøn. Den anden. Ja, men stadig. Ja, okay. Blå kiste! Så er det en lille pump. En RPG mere! Magavne Torge, der er to ude vest i hvert fald. Det er også meget gerne med vinde. Der er en RPG mere! Hvorfor er det, jeg finder fire RPG'er? Hold da op. Nej. Hvor? Jeg ved ikke, hvor jeg blev snart fra. Jo, bagfra. Jeg kan ikke gætte så hurtigt. Nej, det kan jeg fandme heller ikke. Jeg struggler gevaldigt her. Det er nok først, altså. Nice. Fuck, jeg troede, jeg troede, jeg ikke var. Ej, jeg kan. Har du ham? Ja. Okay. Prøv stadig, jeg er her. Jeg står ned efter, tror jeg. Jeg er bandage, hvis du ikke har skyet på jer. Der kommer RPG mod os. Jeg ved, hvordan er det, jeg rammer en RPG? Okay. Også skulle nok det ikke. Ja, det er jeg er bestemt på to fælles sider. Åh, jeg er ikke tilfreds. Kan I eventuelt holde lidt mindre i bund, drenge? Jeg går ned. Oh my god. Ej, jeg er ikke til... Det her, det er jo AIDS, det her. Det er jo AIDS, det her. Det er jo decideret AIDS. Det er jo helt positivt, vi er ude i. Der er blevet spammet igennem. Jeg er blevet skudt, jeg var ever one shot. Fucking hell! Og der er to hold, der bare holder i bund på mig i en fucking 2 minutter. Oh my god. Jeg skulle da godt have snipet dem, hvis det kan sidde der. Ja. Jamen gælder det ikke bare om at bygge ind, og så bare det der 2-1, hvor man skal break deep. Nej, ikke på os. Det er mine gode venner fra før, det der drenge. De er gode. Det er rigtig fint. Sidder inde på. Altså, de stopper ikke med at spamme, så er det kaldt. De bliver ved med at holde i bund. Hvorfor er det ikke nogen, der sniper dem der, helt ærligt? Ja, hvad laver andet hold lige nu? Jeg ved ikke, om de andre steder sidder nej, jeg har ikke flere mats. Ikke flere mats. Hvor er 30 mats? Nu er det noget med os. Er den herder op? Nej, jeg kan ikke få det. Nej. Jeg har to sider, for det er begge to RPG. Hvis vi bare havde fuld mats der, så havde den været der. De der rockets og nades og alt det der på os alle sammen. Nej, nej. Men hvorfor har de også 1000 af jeres skud, altså? Alle sammen.
Og 15 er på vildskud, eller hvor man kan. Det er sådan nogle typer, de mest aldrig lader smøte om dem der. De her... De har ingen venner. De har ingen venner, nej. Og de får langt her. De... Nej. Det var drenge. Det er derfor, vi kører. Det... Nu er den ægte default. Ej, når man kører rundt med en små snod, Ja, det er for vildt. Jeg er en ægte default nu, drenge. Så... Den er vundet. Den der. Ja, det er den, vi rocker lige nu. Det er ægte default i mine øjne. Den er på siden der, Jesper. Der er to jeg mand i hus. Jeg skal bare ned i den kælder. Og der er en her også. Fucking hell! Jeg kan ikke se ham. Hvornår fanden er han landet ham der? Han er meget slidt. Han er død. Nice. Så var der et andet, der snappede efter mig. Det er lidt ekstra shield til senere. Nej. Oh my. Jesper, jeg synes, du har det med at være nok, at de sniper det. Jamen, han var lige antaget på os. Nå, jeg kaster nogle nades, så må vi se, hvad der sker. Men jeg rammer ikke rigtigt. Nej, de der lige hovedfights, det fungerer bare ikke rigtigt. Jeg er klar til den hele overflade. Jeg står der og laver det lige for den spørgsmål. Ja. Åh, Jesper, er du klar til parkour? Nu bliver det vildt. Nu bliver det vildt. Og så... Kæft, vi er gode, Jesper. De kommer close, som sydvest. En der sat en trap. Der er nogen lige nede under os. Der er nogen nede også, ja. En ramme 30 skjold. Se one taps. Ja. Gå for at kigge ned over en kant, når man så skal kigge den mod. Altså, ja. En mere ramt 30 skjold. Jeg har noget bøde for dig. Okay, de laver base ned under. Der er en kæmpe base, men der er en lille foran. Jeg er deres bøde. Ja. Vi må prøve at sætte lige på. Der er en, der kommer op. Okay. Prøv at holde den. Hej, det er dig. Hej. Han gik ned igen, tror jeg. En ram, en del nede. En laser nede under. Ej, kunne ikke. Er det, okay, jeg tænkte sgu, det var vorten der. Okay, det er ret uheldigt. Sorry. Der var en dernede. Det var lidt uheldigt. Den ene er skaldet. Han ramte 30 hvid, om det er den bagerste. Jeg prøver at gå lidt over. Han er over heroppe. Jeg kommer ned. Der er ikke der match nu. Der er en under, under dig, Jesper. Der er mange mats. Jeg har 400. Nice. Ja, jeg dunker ham. Nice. Jeg tror ikke, han har nogen mats nede nord. Der er han. Giv mig lige en bedre shotgun her. Han launcher. Ja. Wait, jeg tager ikke en shot. Ej, det var skuffed. Hvordan fanden? Okay, det er en. Er en nede mig. Det var lidt akavet, det der. Jeg tænker, jeg havde en chat. Ja, nej, jeg prøver at låne hovedet på ham. En tilbage! Det er vores, det er Jesper! Den har I, den her, drenge. Den har I, den her. Ja, men jeg er så skud. Altså, hvis I vinder på heal-off, så er det et one kill win, det her. Og hvilket one kill win? Yep. Ja, jeg går helt ned low, hvis der er. Okay, måske lige tidligt nok. Giv os the win! Kom så! Det er løgn, hvis han har mere end... Nej, han kan begynde at... Ja, der! Ja! Sådan. One kill win. End med en view win. Sådan. 1 million kills fik vi i det game. 1 million kills der. Saki, jeg hader dine følger. Ej, det var da en forfærdelig challenge. Og så man vendte sig lidt til det til sidst. Men... Ja, med shotgun fights, det var... Det fungerede ikke. Nej. Jeg kan altså ikke lide ham der lavede en challenge her. Det kommer ikke til at blive bedre for mig, så det er ikke så godt. Jamen, jeg kan sgu ikke. Jeg tror også, jeg bliver for vant til det nu. Invert view fra igen. Ja. Det bliver godt. Nu er det normalt. Jeg kan slet ikke finde ud af det. Nej, jeg kan ikke mere. Jeg begynder at kigge ned.
Nej, det var det forfærdeligt. Jeg kan ikke. Det kan jeg ikke. Nej, nej. Åh, sådan der. Nej, nej, nej. Fucking løgn. Du har tricket min hjerne nu. Ej, det er løgn. En pis 2000 timer Fortnite. Jeg begynder at kigge op og ned. Ej, nej, nej, nej. Ej, fucking løgn. Det er så slemt. Vi kommer ikke ud af sporten. Vi kommer ikke til at ske. Jeg forstår ikke, hvordan det kan være så slemt. Ej, ens hjerne, den er ikke flink mod en. Nej, det er den ikke. Nej, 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 nej. Nej, nej, jeg kan. Nej, oh my god, jeg kan ikke have... Ej, just come on, jeg kan ikke have farm. Nej. Ja! Åh, jeg blev nede. Jeg kunne ikke. Nej, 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 nej. Okay, vi tager det. Jeg kan. Vi tager det. Jeg tror, vi skal i sådan nogle situationer, hvor vi står helt oppe ved dem, så kan vi godt. Jeg roterer nogle stærs igen. Ej, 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 okay, jeg kan godt lidt nu, tror jeg. Ja, ja, nu begynder det. Easy, easy, easy. Ja. Kommer vi ind igen, fuck. Det er meget nemmere at hoppe og ramme på cirkel. Ja, det er rigtigt. Det er en Didi Dux. Ja. Vi er lige, vi har masser af tid til at gå lol. Eat. Ikke der til et vildt skud ind i kornet, og så får jeg headshot. Ja. Hmm? Ej. Oj. Der var ikke nogen. Jeg er helt sikker på, at der er tomt i kornet. Okay, I skulle have tjekket. Den er klidret. Jeg ved ikke om, du må lige sige til. Og gå over igen. Åh, jeg var mutet. Nå, det er jo heldigt. Så er det ikke nemt at sige det. Ja, jeg sad og sagde sådan, åh, hvad spørger han kommer nu? Og har du isko godt? Så tænkte jeg, at du æder mig ind med isko, hvis du bare blev ved med at sidde. Nej, vi er med her. Det lyder som, at der kom nogen. Nå, jeg er mutet. Fedt. Det er en, hvor jeg ikke har dig, altså. Jeg har noget spørgsmål. Åh, kan vi... Kan vi næsten fange ham? Ja. Den er boom, det er. Jeg rammer dig. Den er der. Jeg har også noget boom. Jeg holder væk. Nej, det skal han ikke, der. Nej. Jeg fik en lov til. Jeg dør muligvis med okay mange mats. No. Først skyder dem ned nedefra. Ja, det kan jeg også. Der er noget. Okay, prøv nu. Jeg skyder ned nu. Nej, tæt på. No. Og det er så ikke, han er ild. Wait, hvordan? Han lander i busken. Han lander i busken, så han dør ikke holdet med. Wait, drikke. Ah, der er han der. Det er faktisk helt, det er helt glemt, at var en ting, at man kunne lande i busken. Ja, vi begge tog med en shotgun. Ja, det, jeg tænkte også sådan, hvad det er, jeg kan høre, så ser jeg bare en af i busken. Ja. Ej, det fyrede mig ned. Ej, det var ikke kan man ikke bolde dig, hvis i busken? Nej, ikke så lander ikke, nej. Nope. Det havde jeg sgu lige glemt. Ej, det kunne have været ordentligt, hvis vi havde fjernet busken, hvis vi havde set dig. Jeg ved ikke sikkert, at man ikke spurgte det. Okay, det kunne vi godt lige lære igen. Jeg tog bare lige et game. Ja. Det var godt. Ja, det er lige da vi kom ind, så tænker jeg, åh nej. Åh, no, no, åh, no. Åh, ja. Så er det prøvet. Jo. Yes. Det mødes vi så ikke prøvet. Nej, aldrig. Aldrig nogensinde.